Hej. Hej. Vi skal skynde os sådan lidt, fordi den sidste, den var sådan en kvarter, så... Men vi skynder os. Klar, i gang. Ja, du læser lige den der. Camilla, synes du, jeg er lækker? Helt vildt lækker. Mille, gider hente noget slik til mig? Nej. Nej, det er meget uhyggeligt. Helene, hvorfor bliver en person, der spiller piano, kaldt pianist, når en person, der kører race, ikke bliver kaldt racist? Det ved jeg ikke. Fordi en racist, det er ikke en race. En race. Ja. Mille, elsker at væggene ikke er lyd til det? Det ved vi godt. Det ved vi godt. Det, ja. Og det er ikke væk, det er et loft. Nej, det kunne være det, så kunne være sådan. Line, Malene, hvem er du forelsket i? Ikke nu. Ej jo, det er jeg, men jeg vil ikke lige sige det højt her jo. Helene, gider I vaske mit tøj? Nej. Nej, overhovedet ikke. Ditte Mathisen, hvad synes I om mig og Signe? I er søde og I er pæne. Og dejlige. Og søde. Ja, det har jeg sagt. Ja. Ditte, er jeg sød? Nej, ja. det er dum. Du er helt vildt dum. Det er helt vildt. Det er helt Ditte, hun er dum. Nej, det er ikke dumt, det er rigtigt. Ditte, udseende 1-10 og personlighed. 8-9. Så. Ja. Kage vs cola. Cola. Kage. Cola. Kage. Cola. Kage. TV vs computer. Computer. Helene, hvis man kvæler en smølt, hvad farve får den så hovedet? Det ved jeg. Lyserød. Det ved jeg ikke, for jeg har ikke prøvet det. Ja, lyserød. Ja. Det er min! Helene igen. Bliver fisk aldrig tørstige? Nej. Eller jo, de er tørstige hele tiden. Men så drikker de bare det vand, der er i havet. Ja. Helene igen. Krymper bomuldsmarker i regnvejr. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, det gør de. De bliver sådan totalt mikroskopisk. Okay. Jeppe Jensen, er jeg køn? Ja. Jeppe Jensen, hvad er dit yndlingsmad? Pizza. Helene, hvorfor er ordet forkortelse så langt? Fordi det er det. Fordi det er det bare. Det er det bare. Jeppe Jensen, hvem er Helene Bull? Det er Helenes storsøster. Det er min søster. Er det min storesøster? Det er også min storsøster. Er det min storesøster? Ja. Så er det storesøster. Ja, det gør jeg. Sagde jeg er storesøster? Ja, Jeppe Jensen, hvem er Bo? Bo, det er min bedstefar. Ja, Hvorfor kan jeg aldrig huske, hvad det er? Brors søn. Ja. Tror jeg. Jeg ved ikke. Helene, hvis majsolie kommer fra majs, hvor kommer babyolie så fra? For babyer. Det ved jeg ikke. Jeppe Jensen, er det ikke ret nice, at jeg skal have en pink iPhone? Jo. Jo, det vidste jeg slet ikke, hvad jeg kunne. så. Jo, det kan man godt. Okay, Det vidste jeg ikke, hvad jeg kunne. Så skal du lige stå der. Jeg kan lige stå. Nej, jeg baser ikke jer. Ja, så... Nu skal du være stille så. Skal du lige sidde der? Jeppe, øl eller breezer? Breezer. Ja. Vodka eller vin? Ingen. Ingen af delene. Æg eller mokai? Mokai. Helene, Hvad er din? seriøst, ti stille. Hvis kærlighed gør blind, hvorfor er fragt undertøj så populært? Fordi det er det bare. Det er følelsen. Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Det er den, der er den for Ja, det ved jeg godt. Er du blondine, Melle? Og for det første, lad være med at kalde mig Melle. For det andet, nej, det er jeg overhovedet ikke. Jeg er mega klog. Nej. Jo, jeg er. Jeppe Jensen, Malene, hvorfor hedder du ikke bare Bo Sørensen? Fordi, at det gider jeg ikke. Det gider jeg bare ikke. Men Sørensen, det er et sejt navn. Nej. Au, Markus, travler på røven! Au! Selina Madsen. Malene, hvad synes du om mig? Jeg synes, du er rigtig sød, og du er en god veninde. Og det var rigtig sjovt i går. Ja. Mille, jeg har altså en god en nu. Hvorfor er det næsen, der løber, og fødderne, der lugter? Fordi at snottet, det er i kranen, så det er tæt på næsen. Au! Og fødderne, det ved jeg ikke. Jimmy Sørensen, hvad synes I om mig? Du er sød og dejlig. Markus, vær stille nu. Og en god ven. Og så er det irriterende, at du lige er blevet højere end mig. Er det med du? Ja. Nej. Sofie Larsen, hvad synes I om mig? Du er sød.
Ja, det synes jeg også, du er. Og du er pæn. Slik vs kage. Kage. Okay. Men også slik. Vi kom på en. Ligger du. Cola vs Fanta. Cola. Okay. Hallo. Cola vs Fanta. Cola. Markus. Ej, den er så lang nu. Okay, Nej. hvad synes du om mig? Ja. Yes. Ej, det stop, Markus. Markus, stop dem. Ja. Hvad synes du om mig? Synes du er dejlig, og jeg elsker dig. Ej, hvem er det? Andreas. Nå, jeg skulle lige til at sige, at det synes jeg om. Kom nu. Jeg glæder mig. Au. Jeg synes, du er sød, og du er en rigtig god ven. Jeppe Jensen, nytår vs jul. Begge. Okay. Malene, Camilla, hvad synes du om Jasper? Han er sød. Og Nu siger du stille. en god ven. Og lidt underlig. Ja, bare lidt. Au. Og Helenes link gider vi ikke kigge. Nej. Au. Malene, Camilla, hvorfor vil du ikke se Hannah Montana? Vi så den 2 gange sidste gang, og du har set den 3 gange i dag. Au. Det var mig. Mads Fyn. Vil ikke... Vil ikke gerne have en tur i min sæbekassebil ned ad en stor bakke? For det første, det er dig. For det andet, så nej. Og for det tredje, så tør jeg ikke. Nej. Malene, hvad siger en elefant, Camilla? Fucking klam lillebror, jeg har. Nej, stop så. Hvad en elefant siger? Den siger det samme som dig, Malene. Nå, Malene, er du blandt dine, Camilla? Nej. Camilla Sørensen? Nej. Malene, hvorfor er du nederen? Det er jeg ikke. Markus, stop så. Ellers så kommer du op til Henrik, og det gider du slet ikke. Okay, kom der. Mark Lysdal, er jeg sød? Ja, du er helt sød. Malene, hvorfor vil du ikke spille det der jernspil? Bare. Mark Lysdal, er jeg lækker? Ja. Mig. Malene, hvorfor må jeg ikke tjekke din mobil? Hvad holder du hemmeligt for mig? Og hvorfor må jeg ikke vide din kode til din PC? Fordi at hvis der ikke var kode på min PC, så kunne du bare gå ind på den. Nej, Markus, nej. Markus, nu stopper du. Seriøst. Cecilie Larsen, hvad synes I om mig? Du er sød. Du er sød, og du er pæn. Maria Nielsen, hvad synes I om mig? Du er sød, og du er pæn, og du er dejlig. Ja. Savner I forbeskolen? Ja, helt vildt. mega meget. Er jeg meget grim? Nej. Nej. Hvad synes I er det grimmeste ved hinanden og jer selv? Hendes grin. Hendes grin. Prøv at grine. Nå, sådan lyder det. Nå. Piller i næse. Ja. Nogle gange. Hvad lugter jeres armhul af lige nu? Lady med det. Altså, jeg har lige været der, så det lugter godt. Mille, PS, tak for slikket. Det var en slikpind. Ja. Malene, hader du Henrik? Han er lidt irriterende, men okay. Hold det. Hvor stort et chok fik du, da han sprang frem? Altså, et meget stort chok. Jeg har lyst til at slå ham. Søst, Markus. Markus, lad være nu, ellers så kommer du om. Skal vi ikke gøre det ved ham, så meget at han begynder at tude? Det kunne vi godt, men jeg tror, vi får skilt ud. Kan du huske, da vi fik ham til at tude til det der spil, og vi var ved at tisse i bukserne og grine? Ja, meget godt. Hvad Martin Heilskov, hvad synes I om mig? Du er sød, og du er god til basketball. Jeg ved ikke rigtig, hvem det er. Og du er pæn. Sara Rasmussen. Sara Schelte, det er nemmere. Hvad synes I om mig? Du er sød, og du er en af mine bedste venner, og du er dejlig, og du er bare... Ja. Og pæn. Og pæn. Og Og rigtig underlig. lækker. Beskriv jeres drømmefyr. Jeg har min, og han er dejlig. Jeg kan ikke beskrive ham. Han er vel bare... Lav en challenge, hvor jeg Nej. skal spise en spiseske kanel. Altså Malene, hun gider ikke, så jeg tror ikke, det bliver så. Jeg tror, jeg har brækket mine fingre. Ja. Søren Refsgaard, hvad synes I om mig? Du er er sød. sød, og du har en god tøjstil. Og pæn, og en meget god tøjstil, ja. Og vi vil gerne lære dig bedre at kende. Ja. Så har jeg brækket mine Så, fingre. tak mere. Nej, så farvel. Hej hej. Moin, moin.